Den här är vi. Mba. What the fuck? What the hell? Seriöst, du går till en montage. Den har du, den är du har. Den har du. Oh my god. Du går alltså ner till main, håll tillbaka main, fäll tillbaka main! For hell! jeg piker ikke. Jeg skal få fly min vej. Double box long. Hej mor. Fly min løg. Dig mor. Minus 60. Nej, jeg kan ikke! Det er ikke rage, det er bare mit bord, der skal fucking holde sin kæft. Kan vi ikke bare kick Dolan, så vi får en spot at vinde? Det er ikke Dolan, ja, der Dolan, klarer du, sig værst, dog. No, dude, jeg er fucking in-game leader, dreng. Rush det der August siger. Er du kendt? Emma, tag AV'en. Ja, det har jeg. Ja, AV'en. Tag AV'en. Tag den. Tryk G! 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 Helvede! Der er en på V også, en på V. Oh my. Nej. Var det ikke mig eller? Nå, det er ikke dig. Hvad var det tjekket? Jeg ved det ikke. Han er rimelig low om der. Bare næten frem. Høj op. Olie. Der er kun med en mere. Højt. Hvor med at smoke? Hvor bare stikker den, fordi jeg tror altid, at de sidste to var det. What? En ved en runde. En ved en AV duel. Eller så kunne du bare 1 dig 3 B. Så vinder du runde. Ja, du tør ikke. Jeg tror det er lidt nemmere 1 dig dem. Jeg tror det er nemmere 1 dig dem big end at dem ham midt. Jeg tror faktisk også. Du kan også gå tilbage 1 dig ham pit, hvis du gerne vil. Ja, det er sjovere, tror jeg. Jamen han har en AV. Han er lidt svær. Altså igen, du kan også bare 1 dig dem B runde. Han whiffer ligesom jeg gør, hvis han ser dig runde dårligt. Jeg sagde det jo. Jeg sagde jo, at han whiffede. Så er det pushet. Du har stadig en AV på ryggen. Det er lige meget! Det er lige meget! Fuck den AV der, den er ligegyldig, det siger det bare. Connector, fuck. Hvor tager den op der? Det er ikke et fucking hoved! Han vender de her. Gør han faktisk! What the fuck? Et håb i drømmen. Han går for den. Det er fængt, han går for den. Bare sige pap pam pap pap pap. Ej, hvad laver du? Fuck. En død B. 7 HP. Fuck. Halløj. Han er sådan op i gang. Nå, never mind. Han var ikke gået op ad trapperne. Hvad, Rune? Skal du bruge hjælp? Nej. Jo. Nej! Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig sidder han i det bedste sejtet. Dum overfang. Så er død. Der er en... Jeg kan blive nervøs på noget vægt, skulle nok være en... Vægt! 12.000 IQ. Fuck, han er dårlig!
What is this? What is this? Hello.